Vi starter nu en Rio Fix landsindsamling. Vi har i år rejst lidt uden for landet og besøgt det grønlandske patienthjem i København. Ja, her mødtes vi også nogle af vores landsfrænder, der er i behandling, og dem har vi så haft en samtale med. Det er en vigtig samtale, men også fin, rigtig fin. Vi kan tydeligt mærke, at alle, der er i kræftbehandling, har stor håb forude. Vi kan også hermed meddele til det dansksprogede seere, at I kan følge med i den direkte udsendelse på Kun 2, hvor det bliver simultantolket fra grønlandsk til dansk. Vi skal lige fortælle vores danske seere, at der er simultantolkning på den her udsendelse på KNR2, der slår over på den, hvor der tolkes til det danske. Og så skal vi lige fortælle, at de her gæster, der vil komme med checks til kræftens bekæmpelse med Rio Fix i aften her i Gador, de skal bare benytte den normale hoveddør derovre. Så ingen fiksfakserier der. I aften i forbindelse med en Rio Fix landsindsamling har håbet som overskrift. Og til de af jer, I kan jo roligt tænde på et lys, stearinlys eller også batteridrevet lys. Og det symboliserer naturligvis også et håb. Vi har rigtig mange spændende præmier, og dem vender vi også lidt tilbage til. Og i aften har vi også en sofagruppe, hvor Tora skal have folk på besøg derovre. Ikke også, Tora? Jo, det er rigtigt. Vi er her i vores sofagruppe. En lille sofagruppe, ligesom du siger. Her får vi nogle gæster, og her skal vi så også naturligvis have en snak med vores gæster. Der vil også være direkte kontakt til kysten. Også til via Messenger. Vi skal lige høre, hvad de har at sige. Ja. Til de af jer, der ringer på 36 37 38, så ringer man så til callcenter. Og i aften sidder jeg blandt andet med en af vores folk her. Hvor klar er vi? Vi er så klar. I er klar til at ringe nu? Men I kan ikke bare ringe. I har også mulighed for at sende en sms, og der er mange spændende præmier. Se lige præmierne. Du kan sende forskellige sms'er inden for det første time, også inden for den anden time. Og så sms stop G er til det tredje time, hvor du også kan være med til at vinde præmierne. Stine, i aften skal vi også høre lidt sang og musik blandt de forskellige indslag. Ja, det skal vi nemlig. Vores hovedband er, som vi nok alle sammen kender, det er Glenn Møller. Han skal stå i forrest for musikken, og han skiftes også med de forskellige sanger. Det bliver spændende. I aften skal vi lige starte med en musikindslag. Det er en af vores bedste sanger i aften. Jeg hører, vi skal også lige starte med noget andet. Vi vil se de forskellige hovedpræmier per time, men man kan ringe til 1880. Vi skal lige se, hvad de har at sige der først. Send sms stop A til 1880 og vind en båd. Send sms stop B til 1880 og vind en bil. SMS til stop C til 1880 og vind en ATV. SMS stop D til 1880 og vind en hytte. Det er det er i hvert fald de hovedpræmier, vi har nu. Jamen, det er simpelthen så attraktive præmier. Jeg mangler en pokebåd. Men jeg skal også have fundet en chauffør først. Det bliver jeg nødt til. En kaptajn. Ja, du bliver nødt til at finde en kaptajn. Ja, det vender vi så lige tilbage til. Men som jeg sagde for lidt siden, Glenn Møller skal være vores hovedmusiker. Men den første sanger, det er Dubana Mathiasen, som skal synge
og Glenn spiller der. Men der hører vi også, og det skal synge Aslak. Værsgo. Аллаққаатаани крафти акиорниарлугу сулеқатигииффик нериуффик укиумортумик катерсуиниаатиттиссаа иллит тапеэқатааниссат писариақартиппарпут укиут тамааса нунатсинни инуит 200 миссаат
наппаассуармик эққугаасарпут нериуннеқ пингаартиппарпут наппаатип акиорниарнеқарнерани сутигут таматигут нериуннеқ иллит анингаасалииссутит аннертуумик анникитсумиллуунниит крафтеқартунут илақутаануллу нериуутеқартитсисиннаавоқ аллангортитсисиннааллунилу нериуннеқ таматсиннит писиннаасоқ такутитсигу укиорманна катерсинниар сатсинну qullequtarissaaq neriunneq наппаамик эққугаасимасут илақутаасуллу нериуннеқ пигиуарпаат тассунгал тунгатиллуу нериуффииккаттуффинниит нериуннеқ аннерусоқ пилерсиссагутсигу крафтеқалерсимасут сиусиннерусоққут паасиннеқарталермиссаат агуниарлугу сулинуисақарпугут нериутигаарпут катерсинерми неқалааллуассасуси қуяраарпугуллу Тепэрсеқатаасиннаавутик 1884 смсимик нассиуссиник сианертунут сигоораавитсиннут 36 37 38 сианерниккут ималунит мобил беатарлуу тунissutiiniikkatит 82 87 77 нассиуннерусуут туниссутит тавармак аторсиннаап аннертагуник анникиккуниллуунни атаатимоаагатта нугиттунерусарпугут катерсуиниарнерсуақ исигиннаарсиннааварси таллимангорнэрми новембарип ааллаққаатаани коинериккут такутиннеқассаақ налунаақута арфин пингасуник исигиннаарлуарис Jeg har her besøg i vores supergruppe. Jeg sidder sammen med Nikolaj Sekiersen, som er bestyrelsesmedlem i Neriofik. Nico, velkommen. Nikolaj, vi er nok en hel masse, som glæder sig rigtig meget til at se, hvordan det går med byggeriet. Hvordan ser det egentlig ud nu med planerne? De sidste cement er blevet lagt i vores fundament, så fundamentet er på plads nu. Så det vil så sige, at i forbindelse med foråret, der vil vi så begynde at arbejde med stilladserne udenfor og lave trappeopgangene. Så vi kan hermed sige, at fundamentet er nu på plads, og nu kan vi gå i gang med at lave resten af byggeriet. Ja, vi har travlt med det, så lige efter nytårs vil vi begynde at arbejde med selve træværket. Når vi tænker på alle sagerne, så kan du måske lige fortælle folk, hvad skal huset egentlig bruges til? Og den kommer til at få en masse funktioner. Det vigtigste kan nævnes, at det skal være et center, hvor vi arbejder med forskellige informationsformidlinger via Neriofik, fordi vi synes, det er på tide, at vi gør det. Derudover så vil vi i den almindelige hverdag bruge det som vores administrationskontor, hvor vi har direkte kontakt med de forskellige afdelinger af kysten, så vi på den måde laver et stærkere netværk. Samtidig kan det også siges, at der er en lille apartment i huset. Det vil sige, at de folk, som har ophold i Sana, og hvis det er trætte af at være nede i de sundhedsmæssige eller sundhedslokalerne dernede, eller gerne vil være lidt sammen med familierne, og måske være lidt mere i hjemlige omgivelser, så kan de tage over til den her apartment. Her kan de så lave mad og lave lidt vasketøj eller deslige. Så den skal også bruges til det. Så det vil sige, at jeg har virkelig nøje tænkt over de forskellige funktioner, huset har. Hvor ligger det egentlig? Jamen, det ligger der ved det gamle, tidligere brandvæsen. Og det ligger ikke så langt væk fra de forskellige sundhedsbyggerier, og det er ikke langt fra Sana heller. Så det er så fint, det ligger så centralt. Ja, det er på god afstand til Sana. Så beliggenhedsmæssigt er det simpelthen super, at den ligger der. Det står der. Hvornår er huset færdigt? Så ifølge planen vil den være færdig sådan cirka ved udgangen af juli i 2026. Det er i hvert fald planen. Men vi håber jo naturligvis også, at det går så godt, at det måske kan indvies lidt tidligere. Så
det sidste så er, at absolut sidste dag er så i juli måned 2026. Og det er nok tiltrængt, det hus der. Ja, absolut. Vi kan mærke det i forbindelse med vores dagligdag, vores daglige arbejde, at man virkelig har behov for sådan et bygning. Så vi glæder os rigtig, rigtig meget til det hele bliver færdigt og kommer i brug. Bliver taget i brug. De midler, som I har behov for til det bygninger, har I fået alle midlerne? Ja, det har vi. Vi har fået alle midlerne til huset. Og de midler, vi får nu, og de donationer, vi får, kommer til også at have en stor betydning for vores videre arbejde. Vi arbejder jo også for, at de syge, de kræftramte og de forskellige rammebetingelser til familierne og pårørende skal naturligvis være bedre, og vi håber, at vi kan være med til at gøre en bedre indsats. Nikolaj Ezekielsen, tusind tak, fordi du kunne komme og besøge os lidt her på Sofagruppen. God arbejdslyst. Stine og Andreas, det står nu over ved callcenter. Hvor står I endnu henne nu? Hvordan ser det ud? Ja, vi står her. Lige nu. Så lige om lidt, der kommer den første pengedonation lige ind ad døren. Så vi venter på dem. Så det vil sige, at de forskellige virksomheder her i Nuuk, de har mulighed for at komme herned og give nogle pengedonationer her i Qadoaq. Så der er nogen, der allerede er kommet. Ja, så vidt jeg kan se, så er Greenland, de er kommet. Ja, der er nogen fra Air Greenland, der er her, og vi skal også lige snakke med vedkommende. Air Greenland er naturligvis også med i vores arbejde i forbindelse med search and rescues, og også i forbindelse med sygetransport. Så derfor har vi også Ingadora Gudmundsdottir Markussen. Vi skal lige snakke med dig. Ingadora. Vi modtager checken lige om lidt. Men lad os lige starte med at sige, hvordan er Greenlands servicering af sygetransport, hvor meget er det egentlig? Ja, vi har en samarbejdsaftale med sundhedsvæsenet, fordi de er dem, som kontakter os i forbindelse med sygetransport. Så det vil så sige, når sundhedsvæsenet har kontaktet os, at der er akut transport, der skal foretages, eller om der er en search and rescue, der skal foretages, så har vi direkte instanser, der bliver igangsat for at sikre, at hjælpen ydes så hurtigt som muligt. I tilfælde af, at der er sygetransport med borgertransport og deslige, så agerer vi meget hurtigt og sikrer, at pårørende og det syge har mulighed for at få den bedst mulige service, vi kan yde fra Air Greenlands side. Ja, det er det, vi gør. Jeg tror, ja. Sådan. Som flyselskab i Grønland, så det vigtigste opgave, I har, det er at sikre, at passagererne transporteres fra A til B. Men når der er sygetransport, hvor vigtigt er det? Hvor højt bliver det prioriteret? Ja, det er meget, meget vigtigt. Det er øverste prioritet, at vi giver den bedst mulige service til sygetransport, for vi er en vigtig del af samfundet, og personalet og Air Greenland gør alt, hvad de kan for at yde den bedst mulige service, men også crew, det er også med til at yde et stort stykke arbejde, og de er godt vant til at give den bedst mulige service, og de ved, hvad de skal lave. Så vi synes, det er utrolig vigtigt, at vi servicerer byerne og bygderne, og prøver på også at nå ud til stederne så hurtigt som muligt. Så vi har jo naturligvis også noget, der hedder SAR-helikopteren, og den bruger vi også. Og så har vi ambulancen, en lille helikopter, og der har vi så altid en personale med fra SANA. Så i forbindelse med search and rescue og så i forbindelse med sygetransport, der bruger I så helikopter. Står de altid klar til det? Ja, det gør det. Det gør det nemlig. Vi har en helikopter til det udelukkende. Det er til SAR. Og så har vi en NISA, sådan en lille helikopter, som altid er klar til sygetransport. Og der har vi altid også nogle klar fra sundhedsvæsenet til at være med os her.
Når der nu meddeles, at der er altså behov for sygetransport her og nu, og det gælder liv eller død. Hvad tager I så det nærmeste fly, som står ledige? Hvad hvis der står, hvor står en masse mennesker allerede er i flyet? Ja, vi bliver nødt til at prioritere, og vi sætter passagererne af, fordi vi skal redde liv her og nu. Så det er ikke op til os at vurdere, om de skal gøre det eller ej. Det er sundhedsvæsenet, der vurderer, om vi skal blive her og nu, og vi skal redde liv, og det er personen står mellem liv og død, så prioriterer vi altid til sygetransport. Og heldigvis har vi nogle passagerer, som er rigtig, rigtig gode til at forstå situationen. Du står for bæredygtighedsinitiativet af Greenland. Tusind tak, fordi du kom fra Greenland og fortæller os lidt om jeres beredskab. Hvad har du med her? Ja, vi har et gavekort med til 35.000 kroners værdi. Og sådan som også kan se, der kan I også se, ud over de forskellige præmier, I har, så har vi også en lille pengegave til jer. Det er Chris, vores elev, som har det med. Neriofix siger tusind tak, og tak fordi I kom med pengegaverne. God fornøjelse til jer også. God indsamling. I skal bare give de 35.000 til Neriofits bestyrelse herovre. Ja, altså lige din mikrofon fra dig, fordi der kommer nemlig også nogen her. Der er andre mennesker, som er kommet her. De kommer også med penge. Jeg kan se, hvor I kommer fra. Hvor kommer I? Vi kommer fra Gadasligt Røde Kors. Hvor mange penge kommer I med? Vi skal først lige nævne, at det er fra vores genbrugsbutik, og det er vores frivillige, som har indsamlet midlerne. Og der har vi haft særlig åben i forbindelse med indsamlingen her, og de midler, som man har indsamlet, det er 100.000 kroner, vi giver som gave, som donation. Det vil sige, at de penge er indsamlet af alle jeres frivillige. Kan du sige, hvor mange penge I giver? Ja, vi giver 100.000 kroner til Neriofik. Hvor er det flot. Tusind tak skal I have. Gadasligt Røde Kors siger tusind tak fra genbrugsbutikken. 100.000 kroner. Wow. Vi siger tusind tak på deres vegne. Hold da op, hvor er det flot. Ej, der kan jeg godt se. Nu Neriofix formand og organisationens hovedbestyrelsesmedlem, Nikolaj Ezekielsen. Nico, hvad har du med her? Giver du en gave til dig selv? Nej. Det er en af de kræftramte har bedt mig om at lige sige nogle ting her. Og de kræftramte, som er i patienterne, med naturligvis også gerne være med i forbindelse med indsamlingen. Og det vil gerne give en donation også til kræftramte selv. Og det er meget rørende for os at modtage dette og høre dette, at vores egne kræftramte selv vil være med til at donere noget til indsamlingen. De har afholdt sådan en mini-bingo 4 gange. Og de folk, som bor i patienthjemmene, har også doneret noget, og de vil gerne give denne donation til Neriofik. Det er, hvad de har indsamlet. Hvor er det rørende, at det er det kræftramte selv, der har indsamlet midlerne. Hvor meget er det? De har indsamlet og afholdt 4 små mini-bingoer, og donationer har det også givet, så de kom 12.274 kroner har det indsamlet. Hvor er det dygtige, hvor vi er så taknemmelige. Hvor er det dejligt. Ja, gå du bare derover og giv det til andre. Tusind tak. Vi bliver lidt ved patienthjemmene. Og vi har jo naturligvis, et godt samarbejde her. Ja, det kan vi mærke, at det grønlandske patienthjem og patienterne, som bor der, meget ofte bliver det nødt til at rejse derfra.
Og Neriufik organisationen har et godt samarbejde med dem. Hvor er det dejligt. Så lad os da se, hvad det går ud på. Hvem er jeg? Jeg hedder Elena. 55 nu gør rapporter. Sjælder med kraftrettende gånger. 19 bare var kraftretter simpelthen. Bankim skulle sådan gå 89 midt. Der var kraftretter slunger bare singa gå. Qasarpunga tassani inuunaasiviki pallaaqit qimma allamu samminiarlunga siunnersuisutu ilinniaqalertu qoyanartumi taava mannannassaaringakku unaqatikka krafternikut sammisinnaallungit ikioqatigisinnaallungit ataqatigisinnaallugit tapersersorsinnaallungilla ассорсуа уанну тунисисарпут уангалу малуисиннаваааму тааккунану тунисисартунга Elena Facebook kadalli peqqissartut illuanni kraftimik nappaatеqartunut ikiulluni oqaloqatiginnillunilu ataatimuoqatigisitsisarpoq sapaatipakunneranut makkua suliarikkautarpai ataasingornikku atorfisaqartittut иммитсин оқалоқатигисиннааллута таава атаатимоортарпугут эққиматтаккаарлута атаасингорникку аматамааса таанна ассоруйуссуаннуаннерторуйуссуу соорлу авитсеқатингииллута паасеқатингииллута таавалу такусиннааллугу кисимиинната тоққиссисиманарторуйуссуу таамарлунгорниккут милитеэртарпугут канааллисут таанааммилуарторуссууво таавалу эринарсоқатигииттарлута уннуккут канани нерисарфима пингасунгорникку налуккиартарпут марлу налуллути иликкарпут нуаннеqa qaammat aallartinnerani sapaatsiulleq kalaallisut naaлагиақатигииттарпут тасса соорлу уллумик аперсорнит аперсуинитсинни налунгила аамнаалагиартуссаассут суу катерсорпигит суу тассами налунгиннакуам кану пингаутеқартигинерсулаа калаалеқатингут наа упперторуссуу сарамиилаиила таа наалагиарлутиам ассоруссуам саммисарамикку таамаама соорналин илангисарпакка Elena taamatut soorlu atain oqaatigaarneriuffiu kattufiasulleqatigiit kisianni paasivara ukiorsuа ilivitsoq nammineq piumassutsinnik takkuttartuusimassutsit suu tassami uanamminerlunga tassan iliniaqarlunga siunersuisutut nammini coacheqarpunga mentoreqarlunga taava kikku sammissanerlui тассани паасиниарлугу ассигингитторпассуи инуи эққарторникуугау таунаггатаатиу эққарторпангут крафтертут наммини крафтеқарникуунгама таавалу амаккалааллит таава уярлунги ааллартипуу эққариатарпаа унап илло пеққисарт иллуак таава сианерпунг ингерлаана тикиллуаққуаага маанит кисия уа аторфиниккусунгиннама маани налунгиннакку ингерлаанимма qaasаасиасаавани сангаанга уа саммисассакка пингаутеқарнерми
taamali osunginnama ajungittorusuarm singuaan taa siullum isertalerama ukiua taasqaangiupa maim kiorsior kadaallis oqaluppiarnaajorpunga taamanikku taa iliniarpunga arrituarsuarm kekkalli bliver bedre og bedre kekkalliartu uarpunga ila kadaallis kisia uku mani peqqissart illuaniittartu assoriussua maluisimavara iluaqutigisoruussuunga iseqqaarama takusinnaangakku so issiaannartu sumukarfissaarulluti nalullungulumi Københavnersua taamangiitigisorsua immaam qallunaannunaannu nikuunatik sunatamaanalorsarluti kisirliorluti immitinnalullути sortamakkuaila taava maluisimavara tassani atorfisaqartikkaas aquttussami qanooqassuunga taa ingerlaana taannatinguara assoriussua toqqissisimaa nartumi sammisussaangamikku ila nappaatai sammisussaangilai toqqissisimannatik nalorsarlutik kiserliorluti ittoorlut taakkua taak aaqqitassaasinnaangami ila ua isumaamilillungu tassamit aaqqisniarsarisarpakka taakkua taamassakku sammisarput tunumiingaluarluti imalun kuataaningaan avannaani kitaaningaannilu Kadaallipeqqissartut illuanni ikiunnersaniatigut aama assigiingitsunik sammassassaqartitseqataasarpo marlungornerup unnukkuini ataatsimorlutik erinarsoqatigipput qerparsuarmio qeekimulko ilaatsaapeqataaffigaratsit qannu ippak nuanne qiimana assaainulum qiimmassaata tassammaani uningeqqataavutsit taamatut erinarsoqattaarne simimut qanormit misinnarpa simimut assuuqili oqqanoqasu oqilinarpo nuannerluni atungaallu nuannernermut qiimanarnermut kadaalila taanna atortaramikku qangali erinarsoqatingilluta taa aliasuttarpuut nuannaartarpuut sunatamaa misingisaa atortarpangut nuannersorussuu Jeg sidder her ved vores sofagruppe. Der har vi en gæst. Her har vi 29-årige Enrico Holm. Velkommen. Vi skal starte med at sige, at Enrico er dansksproget. Så den vil vi så oversætte til grønlandsk. Og så kan vi sige, at der er simultantolkning på i KNR 2. Enrico, du er 26 år gammel. Da du var 26 år gammel, erfarede du, at du har fået krydskræft. Hvornår skete det? Ja, jeg fik at vide, i november 2021, du så bare. Tässä ei vielä kraftiradar smellunga. Ja, jeg var kun 26. Sensitiivannan ukiu rapua tamanikku. Ja, det var der jeg fik det at vide. Tässä du så bare Du var meget, meget ung. Hvordan var det at få den besked? Det var meget chokerende. Du bannattoi suuvo. Taaman tutusarluni iviangi kraftiradar smelluni. Var du taan sakkortuumik tässä asiartortuusimava krafti. Var du millu.
kiimortillungalu pilatsillungalu tassakkortuunikuupput tamakkua atukkat. Ja, det må have været meget chokerende dengang. Det må også have haft en stor indvirkning på dit liv. Det må have været meget. Det må have haft en stor indvirkning på dit liv. Ja, det var en virkelig hård omgang. Idana tassakkortura taamanikkut tassimikkullu qassartaat tarnikkullu. Tassa sunatama allaangilarsuna avitaalluni qorneqarluni tuusin tilikku taangorluni qamuunalu tassimikkultamarmiksoorluni avinneqarluni tassakkortura taamantusarluni. Hvad skete der så? Efter min diagnose. Tästä man pisuqarernera takiunna. Tusa paskunna missaataqaangiornerani kattorsarneqarlunga allartippunga. Tässä kiimortippunga 13neriarlunga. Taasamalu kiornak pilatsillunga. Iviang nuki piarneqarpun. Taamaallumut taassama kiorna. Tässä alluqartutu ippor tässä allaleriarlunga sapaskunnera ingerlanerani allariinni sutiarineqarput ukiormanalu aprili kingullar tässä aqusaarpaqa. Støtte både fra venner og familie er meget vigtigt. Hvordan var det for dig? Det er utrolig vigtigt. Das pingaruteqarluinnarpu uannut aamma ila kikkunnut taman aqusaaqartunut das asaneqarnissaq avatangiisitsin pingaruteqarluinnartuuvoq inui asassavut nuanneqisatta taperserson minissaa pingaruteqartoriussuusarpa. Det er utroligt. Das pingaruteqarluinnartuuvoq taman atungaqarnermi. Håbet, det må man da have. Er det rigtigt? Jeg tror for mit vedkommende tässä uannut qassaatsingalungut tässä uqaruminaattoriussuup tässä frygtelig sygdom. tässä nappassuammut kraftiusumut tässä inuppassu annaasarpavun ida imaassinnaava ua annassinnaavaanga imaluni allat aam annaaneqarsinnaapput kisan pingaruteqartuuva asannilluta asaneqarluta neriullutalu neriutingisuannartussaavarput ajungittumi kiuneqassasso kisan aam oqarsinnaavugu aamma ullu taasiakkaassuara taavulu aamma ullu taasiakkaassuut illormuanu saannissaata tungaanut. Når jeg siger Expedition Pink Ribbon, hvad er det? Sidste år 2023. Det er 2023 med som mesra i Grappara. Annat affinipingus allapingalunget der var du sysammat krafteqarlutik krafteqarsimassut aninguisimassullu norsk Danmarkimikadaallunanikkan uangatu tassanilu iqarnitsin sernersom iqarnitsinni iviangeqqut krafteqalertarsmani pilluga immikqulequtarivarput tassanilu siunertaqarput aningaasani aama katersissalluta ilismatusarnermut atuneqartussani. Hvordan var det egentlig? Fordi du har jo lige været syg, eller du var stadig syg. Det var noget, jeg havde brug for på det. Der man ikke besøger ret til, man var assut. Jeg var meget i dilemma over. Der er rundt i så mange, men der man ikke alt sådan noget, alt sådan noget, rundt. Der timikkud, det du snart tunga med, at så rundt tulluni, så det er. Der var du timikkud, så godt du med giver slut ret med, at du har halsmæslunger. Sen appatung besøger ret til så mange, ramone tannikkud. Inaadin nissarpisariaqartissimangakku taavalu aamma soorlulu angerlartutut innissarpisariaqartissimangakku tas taamannak kattorsarneqarerluna timikkut ilungersorlut annaassaqartutu angasum misigismaqarnarmat taamaattum pingaruteqartoruusort isigisumavaqa qammuuna imminut nassaaqaqqin nissaq taaman aamsakkortuun atungaqarnikkut taamaattumiguna taaman ingerlataqartunga inneqqu. Altså indlandsisen, det er jo et gigantisk projekt, der skulle det. Hvorfor det? Hvorfor indlandsisen? Og det er, hvad der er i milden, nu er nærsuarekko. En ullunga med sine dunga. Det er, hvad du ikke kunne som så minden ulluta med, vi som syvner, der er sarekko ullutana. Ingen slet selvlunga, ingen selvlunga. Derfor der man ikke så gætter sådan random i dag. Hvordan længe det endnu, der var med dunga sin nasua. Så er det endnu en marangit, du i det dotterami, ullu i dag, og remassesarami. Kisian uanit, der spænger i donne, ultimaviser, en minut, annan jarslunga. I dunga sotter jeg rettersmavunga, engelslunga, bortubillunga, dubbedre bortorslunga, bisullutta.
timersorluta assut tassa ullutamaavistään taassumat tassa sorludi nammine qamuuna ilorpianni nukinga tassaa qipparasorlu ita sorlu mianernartumit simmanera sorlu bedruttu illuni eqqarsaatikkissiisappigiunnaarluni. Hvad fik du ud af den tur der? Som det sidste spørgsmål. Jeg fandt hjem til mig selv. Das 1 minut qamuunana saaqippunga. Sorlu angerlartutu illunga. Kisen aamma. Der skete så mange ting i mit Das soppassuaqarami inuuninni taansiuqqulluga sakkortor sakkortorpassumisigannikuuvakka soorlita soorluli imminu nammine soorpallittaati saliorlugallu soor illu inuisimavuga ukiorpaalussuarni taavu ullu taakkuna ortatiivani allaanginnami taakkua qammasissia suliarismasakka apatangiisin piarusaarsimallugi imminu qamuunana saaqqinnissaga tas ujarsimamara tas nukissakkaluna saaqqillugi Eneqo, du er blevet rask. Tillykke med det. Jeg har været rask med siden. Tässä juni midt i 2022 midt i Anninguine Govunga. Eneqo Holm, tusind tak, fordi du kunne komme her og være min gæst her ved Sofagruppen. Jeg ønsker dig alt det bedste. Tak, fordi jeg kunne komme. Nu skal vi vende tilbage til callcenter. Stina? Ja, vi står nu her i callcenteret. Til alle seerne og til alle lytterne naturligvis, skal vi lige meddele, at vi i løbet af aftenen nogle gange skal vi altså lige høre en masse klapsalver nogle gange. Hvad sker der? Hvad sker der egentlig? Det er, når nogen har ringet ind, og de donerer mere end... De donerer et beløb på mere end 10.000, så laver vi et kæmpestort klapsalver. Det vil sige stor donation. Så hver gang der kommer sådan en, så klapper vi alle sammen. Vi vifter med kortet her til alle donationer, der er mere end 10.000. Har alle sådan en sædel her i hånden? Ja, det har de nemlig. De har alle som sådan en. Så jeg kunne høre op til flere gange, at de har lavet sådan et stort klapsalver glædes udbrud herude. Så det vil så sige, at der er mange, der har doneret mere end 10.000. Ja, det gør det. Det er rigtig dejligt. Det går fint. Så det er du selv, som står for det her arrangement, og de har travlt, for det er godt at se det. Det går fint, gør det? Ja, det gør det, og det er så dejligt. Det er så dejligt. Tusind tak for det, Maria Dortier. God arbejdslyst. Bye. Nu skal vi lige over til vores person, som står for alle midlerne. Det kommer fra revisionsfirmaet BDO. Ja, de er med hvert år på forbindelse med landsindsamlingen, så vi kalder kassemesteren. Kassemester Trine fra revisionsfirmaet BDO. Hvordan registrerer I egentlig, hvor meget der er røget ind? Jamen, der bliver registreret herover sms'erne, og så bliver hver gang der er nogen, der modtager et kald, hvor der bliver givet en donation, så bliver det samlet i et ark, og så holder vi styr på det sådan, i systemerne herinde. Så. Er det sådan, at du... Tässä imappa ningaasani 500 kroner ikkusisoqarpat tunniusisoqarpa taa annartussiatakusinnaas tassa ingerlaavartumik malinnaaffigagut illumussaqqassinik qassiuppat tanneqeqqa 3 millioner 697.000 katersiqarsimoo 3 millioner aha tässä annertoqaartorrak tässä qastamaanniaruneqanorsuaq 3 millioner qareersimauni annertussaqaunnuungerlanerani pinnaqa qoyavunga Trine BDV umingaanneq kasimistaarput og nu er det patienthjemmet Andreas. Du har en historie derfra. Ja. Her til aften blev det nævnt, at vi har været i København her til aften, og også at
En af dem, der er under behandling, Jens Jensen og Maria, dem har vi haft en samtale med. Lad os se det. Tässä kaatan taavara puannik amma tattunnik. Tässä tattun alsaavi qasmoo nappasmarunga. Taa qumqariartuarlun malunginginaqa. Taa attaa qaatan apuummat iqisartirma kiinaqa. Attaa tassani malungiartuluppa atlaan akunteqarlu. Nuumillunga attaa paasivaqa. Jens Jensen nappaassuarmi kraftimik nappaatiqalersimasoq tusarlorneqarami inuttaanut pikkunarsimaqaaqa. Allaqaan pikkunarpoq assut ullusiil pikkunarnikooqaaq. Taa sen innalerama immin saliniarsaanikuunga sool nuanningitteqqarsaat qimanniarsaalugut taamaliormalu orqiviagungat oqitsingalu innartarnikuunga ulsiullit paasingaluarlu ullukku oqimaattorsuungaluat imaat napparsimalernar taam sakkortutigisuppaasilu taamatullu napparsimalersimanermik tusarlorneqarneq Jensimut ilaqutaanullu pikkunarsimawoq Jens Jensen-nimi piffissami tassani dronning Ingrid napparsimavissuaniippoq nulialu illoqarfigisaminni qaqortumiippoq saunami pikkunarpo pikkunartorsu taava waa nuumillu nuliam onniniarsaaingaanga utaqqimikku ultallima narsarsaam saparnungami ukiungami silarluktaarami taava tikimmat uningalaariartis Danmarkima алларпу алламу таққисаарууккама Jensip nuliata Mariaannap uini Danmarkimi naqorsartinnerani tapersersorlugu ilagaa nappaassuarmilli kraftimik napparsimalersimasoq tusarlorneqarnini ima eqqaavaa sakkortoqaa initsin аллангуа руйссуарникууга таамат нааторсуутеқангаккалуарлин ининам аққусаарлугу иккинаққа уигалуннуумми туангат қақортумииллига уллул таллимнарсарсуарм сапангиллинга нуумтикин аилерлинга иккинартарсеерникооқаанга Jens Jensen-nilli Danmarkimi nappaassuarmuk peqqissarnini toqqisisimaffiginerugamiuk Danmarkimi kraftimut naqorsartinnini toqqarsimavaa аллаққатаани накорсара уқарфигникуара қуяффингалугу накорсаарингаккит аама таамаалиорпу қуявоқ тас сиулламми упоннааккут нуум картитилерусиккалуарамиги тааву оқарфигнаами уваа татигинаарнгаккит накорсаарингаккит уаа идин накорсаартарис аққуанартума акуверингамига таамаалериарлун тасмааннартуаналуп тасса наппаатит укиумарлунгориартулерп укиу ааппаа аффаассиннерпаа тааматут атугаақарлуттит аама ниаққуннииттут qanoq strålerlugit persimagalluarpaat nutaamilli aamma naasoqarsimasoq paassivarsi ja tässä juullammi sisamat put tisim qaattannin toqukkamik taava atarasoq aam iluutsikkamik massakkut uaniittoq saanima amermalaka ikeraaniittoq таллумараарлун струулиссуа атаасунгорпутугаана qoinartumik ikiorluartorsugaanga aasaq mannalu Jens Jensen-nip Københavnimi umuukaayami kalalli peqqissartut illuaniinnerani naapinnerani puaani tartuanilu krafti ima inissisimapput tartunniit masakku imaat skanneramikkit affa alliallalаарsimas affa millisimas taamaakkalor saataa puanniittu mikisuaarsorni naasqarsuma ernumanarpallaat iisartakkanik masakkiimu iisartangaanik
ингерлаариорпу тааккуа пиноруллу тааматут наппаассуармик наппаатеқартуп Jensip нулиаминит таперсерсорнеқарлуни илагинеқарнини нукиссаник тунисисуусоқ оқаатигаа нукиссан тунисаққа нукиттунартаққа ассун таа оқаликуунга танилаангиккалуп надаваасумиссанерлу таста исумақарти Denmarkimidu Jensip nappaassuaq akiorniarluu katsorsartinnera Mariaannamut toqqissisimanartuuvoq Kadalnunaaningaani tikikkaangat maang Danmarkimut toqqissisarpunga kadalpeqqissart illuan syyplaaiskeqarnera toqqissistigisarpara taavalu nakorsapikkoris akernan pigaangama toqqisseruissuartarpung angerlarnissaa kadalnunaan eqiagilertarpara kadalnunaani peqqinissaqarportsuerit kigaativallaartarmat aama Taamaakkaluartoq Marianne Jensen uimi nappaassuaq krafti anigussagaa neriuteqarpoq neriuppunga uima nappaatini anigussagaa niaquanit qaqasaat akerneranit taakku aniguereerput uani qaavaniito massakkistroorertaarpaan tallimariassavaan taa neriuppung aam uku puaniitsittartuaniitullu aniguimaart kissaatim annerpaartarivaata Jensinilu aamma neriuteqarpoq tassoonam peqqinnermik taan kissaatingisa inupparpassuut kissaatingisa mallu neriuqaanga lingut ja qoyana I sofagruppen, som vi kalder den, sidder jeg nu sammen med en mangeårig indsamler, som startede fra den første gang i 1988, Per Bertelsen. Velkommen. Per, dengang, kan du huske, hvordan I gjorde det første gang? Hvad er historien bag den første indsamling? Min søster Birte døde af kræft og blev begravet den 30. januar 1987. Og efter det, så under en kaffesamtale, så var der nogle af hendes venner, som kom og fortalte mig, at Birte havde fortalt, at hun havde en eneste ting, som hun fortrød, og det var, at man fra Danmarks Kræftens Bekæmpelse, at der er noget, der hedder Zero, hvor man opfordrer folk til at donere gennem posthuset, at hun bare havde smidt det ud, og det var hun meget... Det fortrød hun meget, så hun havde så sagt så til sidst, at måske kunne min lillebror min bror gøre noget ved det. Og det begyndte jeg så at tænke på, og så begyndte jeg at tænke på, at hvis jeg på hendes vegne skulle begynde at indbetale, så ville det have en meget lille virkning i det store hele. Nu har jeg mistet min søster, og måske kunne man gøre noget mere bredt ud over Grønland, og måske kunne man lave sådan et arrangement, og det var sådan, jeg fik ideen. Og hvis jeg kan lykkes med det, så vil det være på landsplan og indsamle midler til kræftens bekæmpelse. Og måske det kunne være en start, og det var sådan, det startede. Det har så været en stor opgave også, et stort stykke arbejde, ja, det er korrekt. Da jeg skulle til at starte det, så troede jeg ikke, at jeg kunne magte det, men det gik meget hurtigt. Og så måske var det også gennem det arbejde, at jeg også gennem medierne og sælge
også mit arbejde, og så også, at jeg har også arbejdet i banken, så jeg har en masse kontakter, og så der var der så en, der hed Claus Bodenhoff, som arbejdede i Grønlandsbanken. Der arbejdede jeg i Bikuben, det gamle Bikuben, som senere blev Nynderbank. Der arbejdede jeg, og vi kendte jo en masse mennesker på grund af det, og det gik meget hurtigt med, at folk begyndte at henvende sig til os for at ville hjælpe med at opstarte arbejde. Så holdt jeg op på mit arbejde, og heldigvis så var man venlig over for mig, og der blev en tredjedel af min løn udbetalt i over 7 måneder, så jeg var ikke i sulten, da jeg startede arbejdet, og det var så min idé. Kernen i min idé var, at Sumé skulle samles igen, rockbandet Sumé, og vi havde ikke været sammen i en hel del år. Og jeg henvendte mig til dem, og de slog sig straks til, og derved så fik arbejdet mere formål, og hvis det havde ikke lykkes for mig, sådan som jeg kan se det, at hvis ikke der var sket alt det, så det er et stort stykke arbejde, men det gik godt, fordi der var så mange hjælpere. Det er dem, som har betydet meget. Jeg kan huske i vores aldersgruppe, vi kunne se på tv, at der var både koncert også under indsamlingen. Ja, vi brugte koncert meget på det tidspunkt. Dengang var der mange musikere, som kom, og min fætter Rasmus Lybert kom også, og TV2 kom også, og News, tror jeg nok, de hedder, de kom også og holdt koncert. Og der var mange andre, som også deltog, og Sumé genforening lykkedes rigtig godt, og da vi begyndte at sætte datoer på, og vi mødtes så som gruppe, og selvom vi havde været fra hinanden i længere tid, vi har jo en stor erfaring allerede, så måske kunne vi bruge en uge på at bruge en time om dagen og holde en kontakt på den måde. Det lykkedes rigtig godt, og da vi så fik mange henvendelser, så var det også på frivillig basis. Det blev ikke betalt, så der var rigtig mange frivillige. Det var på den baggrund, at tingene lykkedes, og det var sådan, at jeg begyndte at skrive sangene. Og jeg skrev det som overskrift som Rive ned håbet, men Ulrik Christiansen sagde, at Blågårds Ungdom hed Rive ned håbet, så det navn, så blev det til Rive Fik i stedet for. Og jeg skrev så sangen med overskriften Rive ned håb. Det lavede jeg så ikke om på. Så med hensyn til den er skrevet til Rive Fik og Rive ned, det hænger godt sammen, synes jeg. Mange tak skal du have, Per Bertelsen her, at du kom være med os her i aften, og alt godt. Og tak for dit bidrag. Nu skal vi høre musik, og det er Glenn Møller og Malik Helund Olsen og Frederik Elsner, og de skal synge Nordjynder. Bangali isimasu bigisagu uigonna ayonna tidagu affagado sara pulatadu babuna suwa angalusudu Makasina biga atonaka agiyonna ayonna visutu neriyonna biga kitosatigaru
Kisimi tulelaka uatitude sisimasu Tobi masitu Adani tatasam nakarabi Hvor var den god. Det lød så godt. Jeg skal lige puste lidt ind og ud. Tusind tak til Frederik Elsen og Malik E. Helund Olsen. Vi har hørt Per Bertelsens mesterværk Nerionok. Lige inden vi fortsætter. Da vi snakkede sammen med Jens Jensen fra det grønlandske patienthjem i København, hvor var det rørende. Hvor var det rørende at høre hans beretning. Hvordan har han det i dag? Du har snakket med ham i dag. Ja, han har taget sin fjerde hormonterapi og skal til undersøgelse endnu en gang i midten af november for at se, hvordan kræften ser ud i hjernen, i lungerne og i... Ja, så behandlingen kører stadigvæk, og han har stor håb med sig. Jens Jensen, hvis du ser os, hilsen herfra. Du er sej. Vi skal jo stadigvæk støtte op omkring en hel masse mennesker, og vi skal jo også se på vores sms-donationer, og vi skal have sådan en... Vi skal lige tjekke efter, hvor meget vi har fået ind hver time, og vi skal også finde en breaker. Vi skal have fundet nogle hovedgevinster også. 31.000 kroners værdi er der givet også af forskellige fra Dora Fashion til 3.000 og altså en hel masse donationer har vi fået, og vi har trukket lod for lidt siden, og så vidt jeg forstår, er det en fra Edudicet, som har vundet en pris. Det første timepris. Timepræmie fra Edudicet. Casimirs. Pervi Casimirs. Casimirs, tillykke til dig. Du har vundet den første timepris. Det er måske en, der arbejder med konstruktioner, eller nede i fabrikken, eller måske, altså... Hvor er det godt, at du har støttet omkring projektet her. Pavel, stort tillykke herfra til dig. Men udover disse, er der jo en masse sms-donationer. Så de donationer, som kommer her og kommer med deres pengegaver, det fortsætter jo stadigvæk. Men lige inden vi når dertil, der har vi jo også vores timepræmie. Vi skal gå til den næste timepræmie. Og den er fra Air Greenland. I skal sende en sms til 1880. Stop F. Stop F. SMS stop E. 1880 til det første timepræmie. Stop F til 1880 til det andet timepræmie. SMS stop G til 1880 til det tredje timepræmie.
Ja, vi står jo her i Nuuk, og så er der også nogen, som kommer her med pengepræmie her til os. Pengegave. Kom herover. Dig kender jeg. Mutti Borobede. Hvor kommer du fra? Ja, vi kommer fra Naalakkersuisut. Der har vi også lavet sådan en indsamling til, og vil gerne komme med en pengedonation til Neriuffik-Tufiat. Og til alle frivillige arbejde, og til alle, der er med til at lave indsamling her, vil vi gerne støtte op omkring. Og en masse, ligesom alle andre virksomheder, ligesom mange mennesker i befolkningen, vi vil gerne donere 50.000 kroner. Tusind tak skal du have, Mutti. Du kan give det over til bestyrelsen herover. Men du sidder også i et callcenter. Jeg sidder ikke i et callcenter i dag. Hvor Erik Jensen, vores finansminister, han sidder derovre og hjælper med i callcenteret. Du vil have det rigtig godt. Tak for gaven. Ja, det næste, der kommer med pengedonation. Hvor kommer du fra? Jeg kommer fra KNI. På vegne af KNI. Og fra Polar Oil. Du kommer fra Polar Oil. Men det er på vegne af KNI-koncernen, er det ikke? Ja, Polar Oil. På vegne af KNI kommer vi med en donation, ja. Hvordan har I indsamlet pengene? Det er KNI, der har solgt lysestager, og det er penge, der er kommet ind. Det har vi så samlet sammen, og det samme også med alle vores medarbejdere har også været med til at indsamle hele året rundt. Så hvad har du så med her? På vegne af KNI, der giver vi 100.000 kroner. Og vi er stolte over at kunne give Neriuffit 100.000 kroner. Hvor er det flot. Wow, det er så flot. Ej, det tegner godt for os alle sammen indtil videre. Hvad hedder du? Du hedder Markus. Markus, du går bare derover til Neriuffits bestyrelse derovre. De tager imod din check derovre. Og hvor er det fint. Hej med dig, Steffen Petrusen. Hvor kommer du fra? I er jo gode til at give donationer hvert år. Hvad har du med? Ja, jeg har penge med. Vi vil gerne give 50.000 kroner til et godt formål. Og til alle, ikke bare til kræftramte, men også pårørende. Og det gør vi naturligvis også for at støtte op omkring det, og håbe, at andre virksomheder gør det samme. Pengene er kommet ind. Og vi siger tak til også de andre, der også har doneret. Vi giver 50.000 til Neriuffit. Hvor er det flot. Det er så flot. Hele 50.000 kroner fra Nunnafonden. Tusind tak til jer alle sammen. Ligesom de andre, du går over til hovedbestyrelsen derovre fra Neriuffit. Wow, det vælter ind med penge. Hvor er det godt. Nu skal vi lige se et nyt indslag. Vi skal lige snakke med den nye landslæge. Vi ser jo via de social media rundt omkring, også via Facebook, at når man undersøger det en lille smule, så synes jeg, at det ser ud som om, der er simpelthen så mange, der er kræftramte, og også at de er så unge. Men er de nu rigtigt? Det synes jeg giver mig anledning til at stille det spørgsmål til vores nye landslæge, som er trådt til per 1. oktober. Så hende snakkede vi så lige med. Benedrak Noasen tiltrådte for nyligt som landslæge den 1. oktober. Benedrak Noasen. Апеккутсигилаассаварпут сиуллертут уллумиккут наппаатип крафтип атугаанера нунатсинни qanu ippa qanu isikkoqarpa ukiuni kingullartaamat qaffakkiartuaarusaagin narpoq nuna allat aama assigallugit kraftertut amerliartorput aama ta tissan peqqutaasinnaarvoq
инуяқатигит укиоққортусиарторнерат крафти укиоққортусиарторнерм аама налигиннаанеруйартуалерсарав таавалу аама инуяқатигин аама пуйортартарту амерлагами таа аама укиут пуйортартарфит аама амерлиартортиллуи крафтеқалернис таана аама qanиннерулерсарами тааматум укиуни кигуллерни атиматсим укиорпассуарни аама qaffakkiartuaaruйорпо крафтини ассигиингитсуни нунатсинни соорпуаккут иналугарсуаккут ималуун иналуккаккут крафтеқарнерит ивиангиккуллу крафтеқарнерит атугаанеруссутут иппут амерланеруппут тааматут крафтеқартут илисиманеқарпа соортааматут иттоқарнерсо снунерсуа тамаккерлугу тааккуа крафтит эққаассатсит ам атугаанерпаажуппут калааллассуна ассиингиссусеқангилагут султаак нунерсуа тамаккерлугу таама атугаас малиппагут пуакку крафтеқартарнерит таавалу иналугарсуаккут сим крафтитамармик эққарсаатигигаанни WHO налилерпаа 30% крафтит пинаверсаарнеқарсинаагалуартут пеққиннерус инуникку исаансоорунами аама инуп саннаасаққану иттуунаа аама пеққутааллуни инуит крафтеқалерсиннаасарпут пеққиссуллут инуугалуарлугит исатааккуа суут навианар торсиортитсиннаанерс эққарсаатигиссагутсиги тааккунин соорлу пуакку крафтеқалерсарникку тассааппут пуйортартарнер таанна ас крафтеқалерниссам qana пингааутеқарнерпаавоо улорианарторсиортитсинерпаавоо таава иналуарсуук аам крафтеқалерсартут аама пуйортартарна аам тассана апеққутаасеруссуу аама ивианги крафтеқалерсартут исас соорлу иналуарсуаккут ивиангиккул аав крафтеқалерсарт илай илақутариинни qana ингерлаартууса сарпут илай икиттунгуиқуанартумик кисианни ингерлаартуусарпут тассанилу инуусуннерусут эққуга неруккавиттарлути иннуттаасут акорнганни иноқарпа крафтимит эққугааниссаминнут исаасалерлуу қаниннерусуту иттут тааккуа илақутариинни атугаанерусартусоорлу ивиангиккор крафтеқалерсартут саннаанитпо прака 1 ама прака 2 таамат таанеқартартут тааккуа крафтеқалерниссаминнут ивиангиккутиан аама манниссеқарфиккут тааккуа крафтеқалерниссаминнут навианарторсиорнеруппут арнан алланут налеққиуллуги таа аама qonartam ikittunguit inalugarsuak aam kрафтеқалерниссам аам навианарторсиорнерусарпу илақутариинни тассана акуликиннерусарлуни сеқонартум тааккуа акуттуппут маа атсангу оqaатсигаат аама малугиниарсимаварпут нунатсинни крафтеқартартуни крафтип атугаанера инуусуттунут аама атуутторуйуссуусо налуармалугиниагаа илумооссиманерсоқ кисиан соорлу Facebook киккут мисиссуиллуни крафтеқартут инуусуттут инуусуннерумаат таама таасиннаассагут сионгатигу утоққарсуит крафтеқартутут имма налилерси паасинарнерусуту иттармата инуусуттут таама амерлатигиарторнерат соормитааваан таама итто аам илумо патаамат малугинниага киситсиси исигаллугит таамааппасингилар амерланерпаарпаат соорунам утоққалиарторнэрмила крафтам амерлиарторпут таа инуусуттут нунатсин икиттунгуи крафтеқалерсарпут кисиасоорунами илаа соор илаанник соор малуннаарнерусарпут илаа аам иллоқарниттус сунгиусимаварпут утор
qalliartornam krafteqalersaarna taaval inuusuttunguit ingam immaarnat anaanangorlaa krafteqalersimustusaaraangatigila assoruussua tigusarpagut puuruminaatittarluillu assut ma taamaillut initunerusutut misiginartarpu kisian amerlassusaa isigallugit amerlanerungillat suli ikipput nunan алланналеққиуллуга аама тасса писсутсит нунарсуарм атууттут нунатсин аама такуссаагиннарпут таама оқарсинаагаа инунни мисиссуисарнеқ танмакким соорлу screening атортарпаат инуит аам пеққиссут крафтеқарсуарлугит мисиссорнеқартарнерат нунатсинни qanarmitaa ingerlava ингерланнеқарпоқ арнат тамармик укиу пингасуккаарлу имаралу укиу таллимаккаарлуга апеқутааллунеқан утоққаатигинери неқеруарфигинеқартарпут иллиспааватигу мисиссортиккиарторпуллугит крафтералерсиманерсу иммақалуун крафтингууккиартортума аллангортоқарсиманерсу мисиссортиккиарторпуллугит уна крафти тасам такуйуминааппо кисианнимисиссуиниккут таана писарипалланнеқарсинаасартаавалу илуарсипалланнеқарсинаасарлуни таан screening аппаапингиннитсин таана иллиспааватиу крафтералерсарна аам пинаверсаарниарлуи screening-ииннаан кися аама акиусутиссама неқерорфигинеқартарпут невиарсиаққат атоқатигииннер ааллартинги неранни тасса уна вирусиугами крафтералерсатисарто атоқатигиинник туниллаассуисартор таамаатум массак акиусутиссам капи капитинниссам неқеруарутеқарпоқ инусуттуаққана невиарсиаққанут таан крафтипинаверсаартинниарту таава укуа илақутариинни атугаанерусарпаакка итпааккатсуу ивиангиккут крафти тааккуа мисиссорнеқарнассаминну тааннеқерорфигинеқартарпут нахатаатсигут уагут наммин инуттут крафти аваққунниассагутсигу сунамитаава питсаанертут илиусерисиннаава тас питсаанерпарфааюар пеққиссут инуунер уйортартассангилагут имигассақ анникиннерпаарпаафианиититтариақассаварпут уалларпаллаассангилагут қан симерпу аалатиттассаварпут таавалу сеқиннилуараангат сеқинер иллерсортассуугут аама сеқинермингаани амикку крафтеқалерсиннаасаратта таавал силааннериссарлуартарлу иллу илуа SMS-eret stop af 1880 Simut. SMS stop A til 1880 og vinde en båd. SMS stop B til 1880 og vinde en bil. SMS stop C til 1880 og vinde en ATV. SMS stop D til 1880 og vinde en hytte. Ja, det vælter ind med penge. Heldigvis var det godt. Jeg er stadigvæk i chok, fordi allerede 8:30, siger kassemesteren. Der er vi nået allerede op på 3,8 millioner kroner. Hold da op. Ja, der kommer flere ind her. Kom indenfor. Der er 2 unge personer. Hvor er du fra? Jeg er fra Nuuk. Vi har løbet 24 timer i Nuuk, i Uummannaq og i Qasigiannguit. Så vi har været især samlet penge sammen, og dem vil vi gerne donere. I har løbet 24 timer. I har indsamlet en hel masse her, har I ikke? Jeg indsamlede selv 17.635 kroner. Og Qasigiannguit Uummannaq. Og her, hvor meget har I så til samlet sammen? 147.635 kroner og 39 øre. Tusind tak til jer. Vi siger tusind tak, hvor I seje. Giv dem en ordentlig hånd.
Ej, hvor er det dygtige. De er sådan nogle gode løbere. Hvor er du fra? Jeg kommer fra Arctic Import i Nungor. Hvordan har I indsamlet pengene? Vi har i Arctic Import fundet det vigtigt, at vi hvert år er med i indsamlingerne, og også være med til at donere penge. I år, der har vi vil gerne være med til at bidrage til det store landsindsamling. Arctic Import, hvor mange arbejder der egentlig? I Arctic Import har kontor og lager her i Nuuk. Men derudover, det store kontor er i Danmark. Hvad er det, I sælger? Det er madvarer, kontorartikler og sådan noget. Hvor meget har du med i dag? 26.000 kroner. Det har jeg indsamlet. Firmaet, blandt personale også. Hvor er det flot. Tusind tak. Det er så flot. Så du giver det bare videre over til hovedbestyrelsen af Neriofik. De bliver så glade. Tusind tak skal I have. Ja, dygtig. Og det næste kommer her nu. Hallo, godt. Hej med jer. Jeg behøver måske ikke engang spørge, hvor kommer I fra? Vi kommer fra Neriofik Nuuk. Hvordan har I indsamlet penge? Vi har afholdt bingo-aftener i Qatarsuartaqik forsamlingshuset. Vi har også gået med raslebøtterne. Ja, dig kender jeg. Du er også en person, som udfører samtaler. Hvor ofte har du samtaler med folk, der har behov for en samtale? Det er lidt forskelligt. Måske 20-30 personer taler jeg med i løbet af året. Nogle gange er det færre, nogle gange flere. Er det noget, man skal træne sig til, det der med at kunne føre samtaler med folk? Jeg taler ikke med nogen. Hvad med dig? Går I til kurser? Ja, det gør vi. Vi går til kurser i at lave den gode samtale. Ja, det skal man, fordi når man skal stå i sådan en situation. Fordi her taler man sikkert om dybe følelser og stærke følelser. Ja, det gør man nemlig. Folk, som er kræftramte personer, går også igennem store emotionelle episoder. Hvad har I med? Vi har 62.000 kroner med fra Neriofik Nuuk. Wow, hvor er det flot. Tusind tak skal I have. Går I bare over til jeres kollega herover med jeres Neriofiks donation. Så hovedbestyrelsen tager godt imod dem. Mange tak skal I have. Ja, vi fortsætter med programmet, og vi skal også over til Tora og ved sofagruppen. Tora, værsgo. Mange tak. Vi skal have kontakt til Sisimiut. I Sisimiut, der skal vi snakke med den 63-årige Benina Najabatsen. Benina fik konstateret i udgangen af 2016 livmoderhalskræft og gennemgik en stor operation i 2017 i Rigshospitalet. Hallo Benina. Lad os starte fra begyndelsen. Lad os høre din historie. Den gang i 2016, hvad var det, der skete der? Den gang ved udgangen af 2016, ved november måned, blev det konstateret, at jeg har livmoderhalskræft. Og det var en arveligt betinget kræftsygdom. Efter det bliver jeg så sendt til Rigshospitalet til behandling i 2017, begyndelsen af 2017-året. Og jeg var i Danmark i lang tid og gennemgik en stor operation og var i behandling. Det må være en hård tid for dig, var det ikke? Jo, sådan er det. Jeg har op til
flere gange oplevet kræftsygdom, fordi nogle gange så forsvandt den, og nogle gange kom den igen. Så jeg er blevet opereret 3 gange. I 2019 fik vores datter også konstateret brystkræft, og vi mistede hende i 2019. Ja, det må være meget hårdt. Det må være meget vigtigt at have et familiesammenhold og stærkt sammenhold. Ja, det er så vigtigt. Det er vigtigt, at vi forstår hinanden og står ved hinanden og snakker med hinanden. Det er så vigtigt. Hvad har de haft af konsekvenser for jeres liv? Særligt for dig, der har fået konstateret kræft op til flere gange. Ligesom jeg altid siger, jeg har en motto. Jeg har accepteret min sygdom. Den er i min krop. Der er ikke noget andet, end at jeg bliver nødt til at acceptere det. Og det har forstået min familie. Jeg kan ikke lave om på noget, der er inde i min krop i forvejen. Og det er vigtigt, at jeg accepterer det. Og jeg har det stadigvæk i dag i kroppen. Og det har jeg også accepteret og lært at leve med. Hvordan har det påvirket dit liv med at have den sygdom? Selvfølgelig har jeg nogle dage, hvor jeg er helt nede. Men jeg kommer altid ovenpå igen. Jeg bruger min krop ude i naturen, går ture, løber, klatre bjergene, stå på skier og tilbringe en masse tid ude i naturen og indhente kræfter via det. Og det gavner mig så meget. Jeg er ihærdig, og det er min styrke. Hvad med dit livssyn? Det må da have en konsekvens på dit livssyn som generelt, er det ikke? Sådan er det. Det er rigtigt. Jeg vil så gerne fortælle folk, at man skal føre et sundt livsstil. Jeg vil gerne anbefale at lave jeres egen mad fra scratch. Lad være med at købe færdige retter. Lev sundt, for vi har så meget sunde madvarer her i vores land. Brug dem endelig. Det er det sundeste, man kan få. Jeg har lavet helt om på mit livsstil, særligt hvad angår mine spisevaner. Ja, det ser ud som om, at man skal passe meget på, også hvad angår, hvad man indtager af mad. Og jeg har også læst en del bøger omkring kræft, og jeg har forstået så meget. Jeg har større indsigt omkring det i forhold til tidligere. Det der med, at jeg også lavede om på mine madvarer, har gjort, at det har nogle positive indvirkninger. Benina, du har sikkert også lagt mærke til, at vi i aften har håbet som overskrift. Det er naturligvis så vigtigt, når man har oplevet sygdom, ikke? Ja. Vi har alle sammen håbet i os. Os alle kræftramte. Det går jo ingen steder. Alle, der er ramt af sådan en sygdom, har håbet i sig. Vil altid have håbet i sig. Det samme gælder også mig i dag. Benina Naja Bertelsen, tusind tak for, at du kunne dele din historie med os. Vi ønsker dig det absolut bedste. Mange tak. Jeg siger også tak herfra. Fortsat god aften. Tak i lige måde. Held og lykke. Vi vender lige tilbage til callcenteret. Ja. Her befinder vi os nu, og alle så mange penge, der allerede er indsamlet. Selvfølgelig er det, der er de meget travlt alle sammen. De snakker med nogen alle sammen og skriver navne ned, hvor mange kroner der bliver doneret. Erik, hvor travlt har du haft her til aften? Ja, sommetider så får jeg travlt, og sommetider så er det lidt mere stille, men jeg kan se, at min telefon har jeg lidt svært med at følge med. Jeg har ikke nået 23, fordi der er så mange, der kalder, men der er heldigvis mange fra kysten, der ringer, og jeg håber, at det fortsætter aftenen ud.
Det er en god ting, det er en god sag, og det at hjælpe andre mennesker, det er noget, som kendetegner vores grønlænders hjerter, og det viser vi også her til i aften, og det håber jeg også, at det fortsætter, og at vi også når rekorden, overgår rekorden. Du er jo politiker, og du ved udmærket godt, at man i Grønland, der er mange familier, som har vanskeligheder, økonomiske vanskeligheder, fordi tingene bliver dyrere. Hvordan er viljen til at donere? Er det noget, man kan mærke? Selvfølgelig er befolkningen udfordret økonomisk på mange måder på grund af inflationen, men det grønlandske folk, når der er behov for hjælp, det står grønlændernes hjerte meget nær, og de vil meget gerne give, og det er kendetegnende, selvom der er mange udfordringer, også økonomiske udfordringer for tiden, så selv fra børn til gamle, så er der folk, der ringer, og vi som folk, vi er ikke særlig mange, men så vi kender mange, som er blevet ramt af kræft, og også pårørende, som har kræft, som vi også skal støtte, så derfor så er det grønlandske, det varme bankende hjerte, som kendetegner det grønlandske folk, det kan vi mærke. Cirka hvor mange har du indsamlet indtil videre, eller hvor mange mennesker har doneret indtil videre? Det er lidt forskelligt. Det er dejligt at se, at der er også små børn, som selv har indsamlet deres lommepenge og doneret. Og det vil gerne hjælpe, og det betyder rigtig meget det her. Og også firmaer, større firmaer donerer også mange store pengebeløb. Så det er meget bredt, hvordan der bliver doneret fra små børn til ældre og så til firmaer. Og de er selvfølgelig vigtige alle sammen. Også store donationer, som folk er villige. Vi byder dem velkommen. Der er folk, der vil donere store donationer, og det er dejligt, at selv børn ringer ind, og det er også noget, der varmer herinde, der rammer hjertet. Erik Jensen, tak skal du have, og god arbejdsløst, og giv du må få mange penge ind, og vi fortsætter lidt mere her. Vi snakkede også med kassemesteren lige før. Nu skal vi så også få at vide, hvor mange der er kommet ind indtil videre. Jamen, her er vi igen. Der kassemesteret på Akribut, Trine, BDO Minganerto, Hanoi Bamasakut, Masakut Rokka, Katasron Rasmaput 4.214.109 kroner. Katasron Rasmaput, der siger 4,2 millioner, Masak Angorokbahut. 4,2 millioner, der så er det dumt nok brugt, der er meget også befisser. Das rekord til det bud, det er bare. Das dame tut anigasin isartoqarangat taasut nakutigisarpigit. Das massakkut ingerlaavartama ingerlappu tassiimatut nakutigineqarpallaangillat. Das paistissarpassuit takkussuummata. Kisian tassa ulappuppuus katersilluta naatsorsuilluta lutas takku aallunerugulu. Tassa torrassuaq qoyavunga. Ja, fra BDO her, som vi kalder kassemesteren Trine, hun fortæller, at man nu har 9:30, der har man 4,2 millioner allerede indsamlet, som bliver indsamlet til Grønlands Kræftens Bekæmpelse. Det er utroligt. Det er flot. Det er rigtig flot. Andreas, hvad med dig? Hvad vil du sige nu? Hvad har du at fortælle? Det er fra Danmark. Vi var i Danmark her til sommer for at forberede os til vores indsamling her i aften. Der mødte vi også et par fra Asiat, fra Umøgade 3. Der mødte vi i Umøgade 3. Jens Christian J. Christensen, Dengo. Galallit peqqissartut illuanni Københavnimi Umøgademeettumi naapipparput sorlummigut krafteqarluni suliariteqqammersimasoq sulili nakorsarteqqittussaasoq Jens Christian J. Christensen niptas tangup nappaatini
ima oqaluttuaraa Tässä sorluarfikkut kraftileqaluarsimaama qangali upernaarlaarumartorsuutina nakorsiuttaqattaaruarlu nakorsaati pingasu assiingippa toqaluarlu iluatissinnaangimmat imaattawamin aiwaruartami iluatsinginnamikku ajorsingaluttuinnarluni taunnu umukartikkaminga nuummi tingusingamik taqqamani misiliutissamik taavalu angerlartillu aasiannuutertertallu taawa ullu tarfini pingasqulittu taqqarruaming paasissutissani taawa kinanguunerp maasimiatilik таллимангорник сулиллунга сианерпо алворлиусоқ таана крафт таа қаллунаану анукартариартугу сулиаратиллунга таа тассангаанниааллартип инуппассуа аққусаарпакку массаккумут тупиннаха маани сулису сиуарсимассуси инуитсиуа тунгаанут аққусаарпакка сулиарати ниссаасио таавалу сулиаратикками инуит пингасут сисама тааккуамма иммаатта тестакуа исимин такусиннаасааққаманииттут таакку перпаат таава қинерсаа пуллат малунгиник пуллаққаяасу малунгиникунгакку илангуллунга эққааникунгакку уна имма таимгаатимуси финissоорп мисиссуумту капу сераакасини каписақаттаарлугу сули тааканииттунга анниппаат киунитсангу исерпааммагуаёрпу таа писсуаангоо қинерсиккуганиит тамаасперпаат таа тассума никлассип накорсарасамма нассуиарпаангу изиник такусиннаасангу тамаасперпаангут таа тустаакану нуутиккаминга aqamukka maanga agерлlarpuut исса таа тааккуа qinерsikka пиккатик мисиссорсиннарлугит уллуарфини пингасқулеқаариуппата таа таакунгаққуссуаага таава тассангаанни нассуиарпаангу тассангаанниик таава qano иерлариаққассанерлута имаатто алиангиссуарпут суна накорсаа сориаасаа туссанерлугу паасиссуарпу қалуисериссуар тааккуа накорсаратиги малугиниаккак малиллугит оқалуисеринаатиарпаситтарпаат атаатсимут мисилиттангалиссуунгами уккуа qano накорсаариассанерлут тааманна суиарпаангу исигалутимассаккут ассут пеққиппасиппутит пасинангила соортааматут саккортулаартигисумик наппаатеқарсимассутит массактаа сусоқассава паасисимават qaammat pingassut таматуммиссаа maaнииссаллут тассум накорсат иерланерма илаани оқарфигуаага миннерпаам qaamati pingassut maaнииттариақассуут тоолертариақарсангавик аамага тасса тааманна тассуиаамманга сун таарми суатунгаасу аттуусиву аюаруартум пилерсаарут сутаарми тасса аппаамун кигуар аама инуна таамааттуссаасимаасу аама паасива аама иниссиппаа тутаарма qaanummiaukku тангу паасивара нулиатсиппумаанеэқатигиги тусаққаарассис тааматут qaffimik наппаатеқартут qaну иппис тасса qaangали мераанитсиннииллила крафт тусаарутсигут тоққо тас тоқо ианни маннаккуму такусиннаасақ малиллугу соорлу куунасуусулиаратиссимасула аюнгилан кисиан
Tian sauna din piha simaffingaajor tajunginnarusortaakku. Ullunu ataasiakkaarivugut ulluataas ita isartaartorpunga asoruttornaver saarlungu qamaniittu ikera. Taanna taimaat taawadu sorluuksalittarlungut taarattuminnuk ullaakku. Taamatugerlamu kisianni mannannermartumi madungusimasaqangilaang qoyanartumi tupinnaqaat siuarsimassusi maani nakorsat inuusuttut toqqaangtakungilang тассаана такуаккуннулиат типпу илагигит канок исумақартигаа канигиссамик уаннулианни илагинеқарлутит мааниннерит танна сооналиме qoyamasunnarpo иллуатунгеq иlangalugu иллорпимааннарлугу мааниппугу кисианни марлууллуни qalуусерисарлугу аюнгита меэққаллу иерсимасунгуарни куунгами таакку аттавеқаатитуа торпо аваммут уаа эққиссисимааққусаангама ассороққусаанагалу иманналлу аннеққаннеэ усумми туаю пилоққусаанаага имаат аллаффиссорнсоор тааматуус ингерлаппаа таассамаавам оянарторюу канорми тусаққаарасси оқарпути аама накорсиаққаартарсималлутит тивисууми таапаасиварси инуунерси аллангорсимас аллангорторюу пилэрсаарутингу qаарниттут ангаллааққангиттоорпо иллуаа та сулиариниссаа ассиигит паалисаалуннисса сутаармутас туппаллерсартарпаан qoyanartamit таккутеққиссаққар кисимикалуарун иммааққиаллунгалу соорунами имаанаангиттартақарпоқ тассами аама наппаатаанна ила аторнеқалерсимассусарлунги имаанаангиттуу аннилаарнартоқарпоқ соорлу суна тамарми униттуусеққарпоқ пиффисисивикиттуаққа илуани таа кисианни илақутариуллута меэққангуллуу қалоқатингииннитсинни эққартуериарта оқарпугут писут паасисат атаасиаккаартариақарлутинг соорлумассакку пааситиннеқарпугут ангутаат крафтсертоқ таавалу уун аартиусортас имааппу тунилууссиннаасутимаани аллану тааннартаа саккортуу паасеққаарлугу аллаангилаарлаани суми пинерпу милортиллуни кисианни эққартуунитсинни оқареернитту оқалоқатингииннитсинни оқарпугу атаасиаккаариссуу паасисамингаанник тассангаани туллианут кануингерлариаққиссуун аллориаққит ниссарпут исимақатингисутингаарпу тааннааворлу малинниарсарисарпут маннатикиллугу кисиани соорунами илаанниккоориарлуни санеққутаалаарнартарпу аллатуариорнарсимам тасса налунгилара таперсерсорлугу маангартуссааллугу аама таанна qaqattannu ikkunniarsarnikuuara sutigu tapersersussuara qanu ikiorsinnaavaqa qanu toqqissisimatissuara tassa paasisaqaraangat арлаанниу qaluqatigineqaraangat akuutinneqartarpunga аама соорнами лисаагеритtu тассами maaнииккама тааннартаа аторлуар ниарсарисарпарпу аама таперсерсоqatigiиллута соорлу паасисат аллаллу тунниуннеқартут итинерусуми паасерусуллуги апереққилаарни таанна уангааммақангалиилеққорангакку таанна аттатииннарпарпу соорлу уанга пааситиннеқарпугут кисианнеқануаама паасинеқоққиссиннааварпут аперисиннаани таанна аперсулаарсиннаанеқ паасисақарнерунисса сиунертаралугу имату инуунитсинни иниссисиманитсинни
сулипингаарутеқарнеруйуссуусоқ паасеққииннарпара адапернаассусеқарсинаанеқ аама тааннаангами наммининаппарсимассуммут кисианни аама qaningisaassуннут таанна паасиссутиссани пинеқ илаатингут тоққиссисиманерми тунисисарами но иматунуна киллиффеқартоқ иматунуна наппаатаа иттоқ сортааннааннангуил тааккуиннангуиллуунниит апеққутигеққиссинаанери пингаарутилеруйуссуартут уанга такуакка maaниинни аама тассуунаккут таперсерсорсиннааллугу паасивара соорлу апеққутиминингуи анникитту апеққутингеққиттарлу нериссингун калааллит пеққиссартут иллуанни уиннилу наюақатигииннертик пиллугу типпу има оқалуттуарпоқ уанга маанинну тааюсоруйуссуга сапаатиакуннерааттаа синнилаарпара таамааккалуарту маанга исернинни такусиннаавара наюнгеқарту имминну таперсерсоқатингииттуут соорлу нутааннут аама илитсерсуиллутик соорлу имаалиортоқартарпоқ укупериарфиссааппут имаалиортоқарсинааву таавалу аама наппарсимасу акуннэрминни таперсерсоқатингииннера аама малуннарпоқ тааннартаам қуямасуннарпу соорлу арлаани аторфисаартитиппата уани имааттоқарпу уани имаатторсиниартоқарсинаава иммақалуунни илуминни исумақатингииллути писуттуақатингииллутик аққутит илинниартиутингалунги соорлу тассуунартаатингу аюнгеқаамаани наюнгақартууллуни ампаасиссутиссантуни неқартарлуни нутааюллуни қуямасуннақаа тамакку тамармик тангуккут типпулу алианааммата Ja, dejligt at se Dango og Jippo. Det var godt at tale med dem i sommer. Og det har de stadigvæk godt, ikke også? Ja. Hvordan gik det med Dango? De tog tilbage til Asia for nylig. Og Dango er ved at komme over det. Og behandlingen og kemobehandlingen og strålebehandlingen, som eftervirkningerne, som man har oplevet, det er noget, som har været kommet over. I hvert fald hvad Jippo skrev til os, så hej til Jippo og Dango. Jeg siger tak, fordi det er godt at se, at de er kommet tilbage. Det må være dejligt. Og så, for vi er jo i gang med en indsamling. Hvem er det nu, der kommer her? Det er Merivfiks venner i Nuuk, Gistar Svendsen og Anne-Kirstine Olsen. Hvad har I til os? Vi har lidt penge med. Vi laver småbingo om lørdagen. Og det vi får ind, det vil vi gerne donere. Hvor meget er det? Det drejer sig om, det er 10.449 kroner og 15 øre. 10.479 kroner 15 øre. 79, ja. Mange tak skal I have. Det giver den videre til hovedbestyrelsen på Merivfik. Og de næste. Hvor kommer I fra? Royal Greenland. Hvordan har I indsamlet pengene? For 2 måneder siden startede vi internt blandt personalet og indsamlede penge. Hvad har I så med? Ja. Prøv at se, 147.530 kroner 18 øre. Hvor har I været gode til at donere? Mange tak skal I have, så hovedbestyrelsen er derovre. Mange tak. De vil nok modtage det med. Hallo? Hej.
Og hvem har vi her? Kitkuisi. Tässä inuitimingannerpugut. IT, ja, det er et IT-firma. Tässä IT ingersattisut aapsumik nassadaq. Piseri tässä shakkiminassarpuut. 30.000 tinnalimik. Hold da op, hvordan har I fået så Aha, mange qanu penge? katersorsiit. Tässä sulifitsinni ningaanni tunissut taanna sooqtaamaaliorpisi tässä pissutigalu siunertaajungitsuummat aama inuit amerlasuut eqqorneqartarmata kraftimik nappaallumanaangitsorsuu kikkullunaama eqqorneqarsinnaap qanorlunu kiuqaaluorn suyaasuseqaaluarun tastamatta peqatigilluta tapersersuissaagut akiorniarlugu Rønhavssuar, taaka iganippu inuit tässä kraftimagyuniartu takkua rønaq. Og vi fortsætter. Tora Monrad Hansen, værsgo. Tak. Så går turen til Narsaq, og vi skal snakke med Neriufiks venner, Josef Petersen. Hej Josef. Hej. I har gjort noget særskilt sammen med Neriufik. Hvad er der sket? Neriufiks venner har vi har været lidt stille, haft en lidt stille periode, og vi er startet igen og har lavet et arrangement. Og der til klokken 12 holdt vi en middags kom sammen, og majoriakseleverne har også hjulpet til med at sælge på vores vegne, og så har der så også været salg af lammekød, og vi har haft baglyst, og så også underholdt børnene med præmier. Der har været loppemarked. Med lodsedler har vi også solgt, og vi har også holdt auktion, og det har været meget morsomt, og vi har fået ret mange penge ind, og det har været muligt gennem støtte fra forskellige firmaer. De har hjulpet os gennem Brugsen Narsaq for eksempel, og sportshallen, og Slipin Narsaq og Bola-magasinet og Neri AS og mange andre firmaer har også været behjælpelige. Og særskilt skal vi også nævne de ældre, som meget aktivt har deltaget i indsamlingen, under indsamlingen, og dem er vi meget taknemmelige for. Og også vores musikere og teknikerne, og så også de frivillige, de mange frivillige, som har hjulpet os med indsamlingen. Vi har fuldt hus her i dag. Ja, der kan man bare se, det er dejligt. Josef, hvor mange har I så indsamlet? Hvor mange penge har I så indsamlet? Indtil videre, det er beløbet stiger stadigvæk, men det er 33-35.000 omkring nu, vi har indsamlet. Det er virkelig godt. Folk i Narsaq, mange tak skal I have. Josef Petersen, tak til dig også, at vi kunne snakke lidt med dig. Jeg siger også tak, og have en god aften. Og nu til noget helt andet. Det er Neriufik Gatufiet, som i det grønlandske patienthjem har også lavet et forsøg med grønlandsk mad, med at sende grønlandsk mad til patienthuset, og vi har så set på, hvad de laver, mens de laver mad. Taarnerput immisagaagatsigu pittaanerpaasarpor nerissassatsungusimassagut mamarissagut nukittuallaatigisertakkagut nerissallugit tassaapput kalaalimeri taavamissusarpugut nunamiallamikkaangatta kalaalimernilluut neriaannaanatigit
аерларсилертарпугут тарникиллиулертарпугут нукиссамик ааллернissaа арнакусуулертарпоқ таамааммак калаалимнарту тарнерпингаутаарпоқ ингаммик нунами алламииллуни аалларсимаффеққималлагу культури аллаққиннаа науллугу пингаарутеқарторуussуувоқ аама қатсуссисақатта қаллунааминертуинна каталиортооттаратта таава аама накорсартиннитсиннут эма калаалимернит атуссаллугит пингаарутеқарторуuссуугами аагиссинарлутиллу нукиттуалланнарлутиллу писақаами калаалиминертортарнер нукиммик аннертуамик тунсисарпоқ иммақаттааннерпиақ амингаатигисарпарпут наппаатакиорниарлугу пингаартуми маттаат соорлу аакиллиорсималлутик соорлниисаматтатторсимагуник аакиллиорсимагуник таава ақагуани илааса аагиссинерусималлутик малугисар тассами такуссутиссақартарами таманнартаа пиллугу пингаарутеқарторуussuu калаалиминерторнissarput смақарпун пингааратеқарторуussуус нуким аллертил туниссисара симикку тақуалаарникуугам туниситтарлингат сигиллаттаатарпак тамам ёрпассаанга ксиааннеэқсигиллин илуақ симиккум қалаарникууги сооруналлими аама пиаарерсақатаассаариарама сунатамам пиаарерниссаа уннуммут пингаарутеқарторуussууникоо қиланаарлугану неринissannут аамалу пиаарерсарнистарпут аама илуатсиннissaанут тассамисулиниа қатигиккатта сулеқатигиллуарниссарпут аама киссаатигисоруussуусгу иппунга нериуффиккаттуффиат нунатсинни талмаркимук калаалиминерник нассуussисималерпоқ уллумиккуллуп теққиссартут атаатсимут сулеқатииллутик нерисассатик игаваат уку сиатати сумиуппат тасса нунатсиннингаани нассиусарсиарникуусимавагут имааттоқ писиарникуусимаваа нунатсиннингаани куятаанингаани писиааппут уангатааматут оқарфигинеқарникуугу сиуллам сунамаанерниарпакка кулумпаан туттуун таамаанаккалералила туллиассава калассава я тасса уа пуисими тамуссеққаарусуннерувунга има тааннартаақиланааринеруара аллат иммақа анникитсунгуам тамуссассаанга таан пуисқиланааринерпаавара мамаққаат мамапиккинақаат кану пингаарутеқартиуа тамаанииллуни таммаркими тааматут нунатсиннерсиннерусарарнер пингаарутеқакулоорпу тамакку акуттунаммагуа тамаккутунгитсуар кунамга пиксусуарпунга хуисинерпут амма аллақарпоқ аллани тамуссисамарпит соо я қармаанеринарсортарпит оре Kata mak kasih cerah ni, tapi pisau.